Så lød det altså, da vi talte med Henrik Kjeldberg tidligere i dag fra Singapore. Tusinder er i årevis blevet ofre for systematisk svindel gennem e-mails og breve fra Nigeria, men det vil den nigerianske regering nu gøre noget ved. Sådan lyder hittet fra den nigerianske sanger og skuespiller Nakem Owoo. Sangen handler om, at folk, der bliver fuppet af nigeriansk spam, de er selv uden om det. Men det er den nigerianske regering ikke enige i. De er gået i gang med en storstilet aktion mod de nigerianske internetsvindlere. Under navnet Operation Ørnens Klo har politistyrker indtil videre anholdt 800 internetsvindlere. Den mest udbredte type internetfup er den såkaldte 419-svindel. Navnet kommer fra den paragraf i den nigerianske straffelov, der gør svindlen strafbar. Normalt fungerer svindelnumrene på den måde, at der sendes et brev, hvor modtageren bliver lovet en stor pengesum, hvis bare vedkommende lige sender et beløb i forvejen. Den type svindel er særdeles udbredt i Nigeria, hvor organiserede bander står bag. Tilbage til den nigerianske sanger. Han indspillede sangen til en film, der handlede om internetsvindlere. Men et års tid senere blev han selv anholdt i Amsterdam, anklaget for at være involveret i et fup internetlotteri. Velkommen, Ditte Maria Bergstrøm. Du skal gøre os lidt klogere på det her fænomen. Hvorfor er det blevet så stort? Jamen, en af grundene til, at det her det er blevet så stort, det startede helt tilbage med faxen, men mediet i sig selv, altså det her med, at vi nu har adgang til e-mail, gør, at hele den her distribution, at det er blevet gratis, og at du bare trykker på en knap, og så sender du ud til tusindvis af mennesker på en gang, det gør, at det er eksploderet. Det må du forklare lidt nærmere. Jamen, det handler simpelthen om, at førhen, hvor at man skulle helt tilbage, så skulle man putte det i et brev og med et frimærke og sende det ud. Det er meget omstændigt. Nu der kan man få, så køber spammerne sig simpelthen til kæmpe lange e-mail-lister, og så kan de putte en masse navne ind i det, og det er gratis, og det er billigt, og det er nemt at distribuere. Så det er blevet meget nemmere at nå ud til mange, mange, mange flere mennesker ved et tryk, simpelthen. Lige præcis. Men hvorfor er man så... Det lyder måske lidt hårdt, så dum, at man hopper i. Ja, men det er jo det klassiske folk, de spørger altid mig, hvad er det, der gør, at folk er så dumme. Men der er en svensk professor, som har stået frem og fortalt, at han er blevet snydt af det her, netop for at modbevise den her tese om, at folk, det er bare de dumme, der hopper på den. Og han blev snydt for, jeg tror, det var 500.000 svenske kroner. Så det handler ikke overhovedet ikke om, at folk de er dumme. Det handler igen om det, som mediet gør. Det er nemt at blive... suget ind i det her, fordi du får en e-mail hjem i din inbox, og den ligger blandt mailen fra din mor og dit arbejde, så du har ikke det her reklamefilter på, som vi ellers har. Og så tænker vi simpelthen ikke over, at nu der er en scammer, der sidder bag. Hvordan kan det være? Taler det til følelserne, eller hvad er det, der virker? Jamen det handler også i høj grad, altså det her med, at mediet gør det, med at så svarer man på det. Og det starter måske med, at folk de bare svarer, fordi det kunne være sjovt at vinde i lotto, eller der sker jo ikke noget ved det. Og så får man at vide, at hvis bare du lige sender $100 retur her, så får vi ordnet det her. Men i virkeligheden, så bliver du bare indlemmet i det, men det der sker, det er, at de har hele den her lange, lange, lange dialog, hvor at de lige så stille og roligt, for de smider sig ind på folk. Og så er de overbevisende i den måde. Men hvordan kan det være, at det lige er i Nigeria, det her er blevet så stort? Det er måske et svært spørgsmål. Jeg synes, det er et svært spørgsmål. Det handler jo muligvis om, at Nigeria er et relativt mere korrupt land end alle mulige andre. Det handler jo om, at det er helt op på embedsmandsniveau, det her, at de sidder og svindler dem, som, hvor det virkelig går hårdt ud over dem i dialogen. Så er der nogen, der ender med at komme til Nigeria og blive inviteret derhen. Og de bliver inviteret indenfor, de bliver inviteret indenfor i parlamentet, de snakker med officials, og de får officielle stempler osv. Og de skal jo hele tiden betale for de her stempler. Og det handler også om, at mange tror, at jamen, det starter bare med små beløb. Så skal du lige give $100, og så bliver det $200, og så bliver det lidt mere. Og på et eller andet tidspunkt, dem som har stået frem, de siger alle sammen, jeg har ikke lyst til at tro, at det var snyd, fordi så har jeg jo mistet x antal kroner, så derfor bliver man lige ved med at smide $100 mere oveni, eller $1000 mere oveni. Kan du ikke give et kort, konkret eksempel på, hvordan det kan ske? Nu kommer du til lufthavnen i Nigeria. Hvad sker der så? Jamen, så sker der det, at først tit og ofte, dem som kommer til Nigeria, de har startet med at være til et eller andet møde i London eller i Berlin med tre fine forretningsmænd, der har kufferne fulde af penge. Og så bliver de inviteret til Nigeria, fordi nu skal de ordne det her. De skal administrere en fond, de skal sørge for en hel masse penge, et eller andet.
Og så bliver de genet uden om de officielle, officielle gåseøjne myndigheder, sådan så de siger, du har ikke brug for indrejsepapir og visa og sådan noget. Når de så er derinde, så sidder de simpelthen bare i Sachsen, så kan de ikke komme ud igen her. Og så bliver de yderligere udnyttet, når de er der? Så bliver de yderligere udnyttet. Så bliver man dem, som hvor det virkelig går så langt, så bliver de sendt rundt omkring på officielle kontorer. De skal bare lige have et stempel, som de skal betale $1,000 i stempelafgift osv. Men nu vil man så fra øverste sted i Nigeria gøre noget ved det her. Det lyder som om, det kan blive rigtig, rigtig svært. Altså man kan jo sige, at det er en hensigtserklæring. Og hensigtserklæringer er jo altid godt. Men eftersom, at myndighederne ofte selv er med i det her, så tænker jeg bare, at det muligvis bliver svært i sidste ende. Jeg vil i hvert fald gerne se det, før det sker, men man kan også sige, at det flytter sig jo bare. Nu er det spambreve, eller scambreve, som det hedder, fupbreve, som er i fokus. Det næste, der er sket nu, det er, at de her scam, de her fupting, de flytter jo bare rundt. Nu er de kommet på dating sites, hvor at der er nogle, i går så en piger, der sidder og skriver med nogle mænd, og når de så har indledt den her lange, lange dialog osv., så vil de gerne til Danmark, og så skal de bare lige sende penge til en flybillet, og så sender de penge til en flybillet, så sker der noget, der gør, at de bliver stoppet i tonden, og skal betale et eller andet beløb for at blive sat fri, og så kører møllen derfra. Så det stopper ikke her. Tusind tak, fordi du kom. Det gør det ikke. Det var så lidt.